Hej, mit navn er William, og i dag vil jeg snakke om min booktalk, eller min bog i booktalk. Jeg har simpelthen valgt den her bog, En verdensomsejling under havet. Øh, jeg synes faktisk, det er en utrolig interessant fortælling, øh, sådan ligesom krydret med mystik og fare og eventyr. Øh, ja, jeg tror faktisk bedst, jeg kan beskrive den med sangen Pas på den røde gummibåd. Ja, hvor den røde gummibåd ligesom symboliserer det her fartøj, de sejler rundt i. Nej, Nautilus, som det hedder. Ej, jeg joker bare. Men ja, det er en virkelig god bog. Den er utrolig godt beskrevet af ham her, Jules Verne, som der har skrevet den. Det er faktisk også overraskende nok en meget gammel bog i forhold til, hvor moderne jeg synes den er. Det føles ikke som en bog, der er 200 år gammel. Ej, ej, det er nok også lige at stramme den lidt. 150 år gammel. Altså ikke det her eksemplar, vel, men det er en meget gammel bog, faktisk. Den blev forfatteren Jules Verne, han blev født faktisk i den 8. februar 1828 og døde den 24. marts 1905. Så det er en utrolig gammel bog, øh, og en virkelig dygtig forfatter, der har skrevet den. Man kan virkelig mærke, hvor engageret han har været med at skrive den her bog, og jeg føler bare ikke, at sådan nu til dags, at de forfattere, der ligesom er, øh, kan virkelig sætte sig ind på samme måde, som ham her har gjort. Han har virkelig brugt så meget tid, kan man mærke, i at skrive den her bog. Det er altså en voldsom bog. Den er 464 sider, så altså, og virkelig godt beskrevet, som sagt. Han bruger også mange komplicerede ord, eller i hvert fald et ordsprog, der er i lidt højere niveau end normalt, man vil se. Og så er den også så fint illustreret, kan man se. Men ja, øh, bogen handler egentlig om den her, om det her skib, eller de ved faktisk ikke helt, hvad det er. Det er ligesom et mystisk fartøj, der lige pludselig er dukket op i verdenshavene, og som der kæntrer skibe. Keep in mind, det her det sker i slutningen af 1800-tallet, så der er stadigvæk harpunerer og sådan noget, der jager hvale og sådan noget. Det er rimelig vigtigt at pointere. Så den franske flåde sender deres hurtigste og mest moderne krigsskib efter dem, som der selvfølgelig er en damper, fordi elektricitet var ikke særlig udbredt på det her øh, på den her tid. De sender deres hurtigste, mest kampdygtige fighter afsted for at nedlægge det her dyr, tror de. Hvad de så ikke ved er, at det i skjul bærer en hemmelighed, som de først finder ud af senere. Men der går nogle dage, hvor de prøver at få fat på det her dyr. Ja, der så efter noget tid, så finder de faktisk det her dyr og prøver at hale ind på det, hvor det så stikker af. Men så, når tiden går og sådan noget, så i nattens mulm og mørke, så finder de faktisk det her dyr. Og så prøver en harpunær, som der hedder Ned Land, han prøver så at skyde en harpun efter det, hvor harpunen simpelthen bare praller af på skroget af det her dyr. Efter det her dyr så i, hvad hedder det nu,
i protest mod det her skib, så prøver at ligesom at vælte ind i det, hvor tre af mandskabet så rører af bord eller ud af reglingen, ned i vandet eller havet. Det er så ham her Ned Land, og så en en videnskabsmand, der hedder Arnax, og hans trofaste hjælper, selvfølgelig Corsair. De rører så over bord, hvor de så svømmer hele natten for at finde frem til det her skib igen. Men det de så ikke ved, det er, at de finder så det her væsen, som der i modsætning til hvad de havde troet, ikke var et væsen, men rent faktisk en ubåd. Så de kravler så op på ubåden for ligesom at finde for ikke at dø, tydeligvis. Men ja, hvis jeg lige kan finde det, så kan jeg lige, læse en lille historie op fra, når de bliver, fanget. Der er der nemlig også en rigtig fin lille, billede af, eller illustrering af, hvor de ligesom er på den her ubåd, som den nu egentlig er. Ubåden hedder, den hedder Nautilus. Men ja, I kan se, de er fanget her, de her tre mænd. Ja, jeg læser lige op. Denne redning blev gennemført med lynets hast. Min kammerat og jeg havde ikke haft tid til at finde os til rette. Jeg ved ikke, hvad de følte ved at blive bragt ind i dette flydende fængsel, men for min del isnede en hurtig skælven min overhud. Hvem havde vi at gøre med? Uden tvivl en ny slags pirater, som udnyttede had på deres måde. Næppe var den snævre luge lukket over mig, før et dybt mørke indhylede mig. Mine øjne, der var gennemtrængt af lyset udenfor, kunne ikke skelne noget. Jeg følte mine nøgne fødder klamre sig til trinene på en jernstige. Ned Land og Conseil fulgte mig grebet af kraftige hænder. For enden af stigen blev en dør åbnet og straks igen lukket med en klangfuld rungen. Vi var alene. Hvor? Jeg kunne ikke sige det. Næppe forestille mig det. Alt var sort, men absolut sort. At mine øjne nogle minutter efter endnu ikke havde været i stand til at opfatte et af disse ubestemmelige lysskær, som ellers plejede at strømme gennem selv den dybeste nat. Ja, og der kan man, det er faktisk en af de steder, som jeg synes, der er lettest sprog. Så det er faktisk en bog med meget faglige ord. Det er en bog, som man kan få et større ordforråd af. Så derfor synes jeg også, at mindre børn, måske i 10-årsalderen, også bør se på den her bog. I hvert fald bare høre den. Fordi det er en rimelig svær bog. Så det er ikke sikkert, at alle ligesom kan forstå at læse den. Ja, det vil jeg faktisk være rimelig imponeret over, hvis folk kunne det. Men ja, mega god bog. Jeg vil klart anbefale den. Jeg synes selv, det er et mesterværk. Jeg er blevet introduceret til den af min far, da jeg var mindre. Så det er faktisk der, hvor jeg har noget af mit ordforråd fra, ved jeg. Det var for at høre sådan nogle her bøger. Men ja, da Jules Verne, han rent faktisk skrev den her, så var han utrolig meget foran sin tid. Han har faktisk set som en af forfædrene til den moderne science fiction genre. Jeg synes også, det er super fedt at læse en bog, som rent faktisk har indflydelse. Og har så en god fortælling. Det her er jo en gammel forfatter, der har virkelig sat sig ind i ting. Man føler næsten selv, at han er en videnskabsmand, fordi
det er nogle sindssyge fortællinger, der er i den her bog. Lidt langtrukken og tung, så derfor, som sagt, lige tage nogle pauser, hvor man lige tænker, men altså, den kunne være en rigtig god bog til at læse om aftenen for sine børn, eller hvis man sådan selv leder efter noget spændende, så vil jeg klart anbefale den der bog. Men ja, det er egentlig alt, hvad jeg har at sige til den her bog. Altså, det er en bog, som jeg selv synes er utrolig god. Men så får man jo lyst til at stille sig selv, hvad bliver der af hovedpersonerne i den her bog? Slipper de nogensinde ud derfra, fra det flydende fængsel? Det ved jeg ikke. Hvem? Måske? Ja, tak for at lytte med.